Hej så folkens! Jeg har Gamecube med mig i dag, og vi vil spille noget Team Fortress, som vi også gjorde i går, vi gjorde her forleden med Force Gaming. Og den dag, hvor vi gjorde det, der fik jeg faktisk, prøv at se hvad jeg fik. Jeg fik AVP'en, og her i dag, der bytter jeg mig til Force of Nature i retro, så det er jo rimelig cool. Det var min ven, det der. Men tjek min kanal ud. Ja, tjek Gamecubes kanal ud. Han har 5 subs. Jeg vil virkelig godt have nogle flere. Men jeg skulle da flere end dig. Når jeg får 100 subs, så laver jeg en lodtrækning om, hvem der skal have AVP'en. Og når jeg laver, når jeg får 100 subs, så laver jeg en giveaway med et eller andet fedt spil eller sådan noget. Jeg laver nok også en giveaway med AVP'en. Det er nok det, jeg mener, ikke også? Og til dem, der ikke har Team Fortress og gerne vil have det, det er gratis nu, som det ikke var for 5 år siden. Ja, jeg tror, det er 5 år siden. Men, Du er i dit hoved, mand! jeg fik ham. Fuck dig, dit kumme. Så, mand. Vi skal gå sammen, Sandsøren. Og Simon, han hedder et grimt navn inde på Steam, men altså, det er jo lige meget. Han hedder Warrior Dick. Og jeg dør nu. Når vi så et pænt navn. Jeg død! Du døde også. Simon, jeg vil kigge, du er pyro. Hej, hej, hej. Hej, hej, woo! Pas på! Jeg gider ikke passe på, Simon. Jeg er alt for god til at passe på. Okay, dø. Fucking scout. Jeg ramte ikke på den der. Vi omringer ham. Nej, han var bonk. Jeg følger efter ham. Ja, jeg ramte ham. Jamen, det gør Nej, hvorfor kan han ikke? Det gør det ikke, når han er bonk, Simon. Lort. Sker der ikke noget? Nej, fik bare. Vi løb sådan på siden af hinanden, så her cool ud. Nej, han fik også mig. Vi løb sådan på siden, det så her mega cool ud. Okay, men sådan. Hvad? Jeg siger bare en ting. Jeg laver en video, hvor lige her lidt senere, hvor jeg sådan peger lidt opad, hvor jeg peger på sådan hvor jeg skriver, hvad din kanal hedder, og så Og jeg giver både til dem der ikke har i hvert fald 100 subs, så til dem der ikke har Team Fortress, så laver jeg bare en giveaway med et eller andet spil eller nogle penge. Nej, ikke penge. Fuck, fanden tænker jeg på. Jeg kan sgu da ikke aflevere penge, men fuck, jeg er dum. Men jeg giver nok sådan et eller andet udstyr, hvis I gerne til at være YouTuber eller sådan noget. En mus, gamermus eller headset. Jeg giver jer nok en kage eller sådan noget. Fra H&M. Jeg giver jer sikkert en kage fra H&M. H&M er også bare virkelig god til at lave kager, hvad siger du? Jeg har du smagt den? Nej, har du? Ja. Jeg har ikke lidt. Kager, Simon. Og dør jeg jo, mand. Fuck. Og bøskal. Bøskal. For fanden. Jeg fik fandme ham der bøssen der, mand. Altså ikke han der dræbte mig, men ham der optik der XX brother, altså XX. Fuck, man. Fuck, det så vildt ud. Det kunne jeg godt lide. Ved du hvad? I'm locked up in the lobby. I hope you are sorry. Bom, bom, pow! You got that bomb, bomb, pow. Stop. I'm a scout. Oh, yeah, baby. I'm fun. Jeg gider ikke mere af det her, mand. Så slukker jeg for samtalen. Nej, det må du ikke. Simon. Jeppe Thomsen. Kom her. Thomsen? Ja. Det hedder jeg sgu da jo også til efternavn. Ja. Tak for info. Hvor Jeg vidste det.
Der er mange, der kalder på mig. Børn. Ej. Sluk lige for den. Nu har vi altså også spillet nok. Hvad for en? Men tjek den her kanal ud. Bare lige sluk for den her video, mand. Hvorfor? Bare gør det! Det er noget fedt, hvis videoen slutter på den her måde, ved at råbe ind i der, så blæ. Jeg skal gøre det nu. Ja. Vi ses YouTube. Jeg havde faktisk sat den, og det her var bare lige sådan en farvel-drink. Og han har...